Andersen, der kommer meget tæt på. Alexander Juhl er hættet væk, og så et saksespark. Den rammer stangen, den der årsager. Der ikke rigtig kan få fødderne op af sumpen derinde. Der er stor chance. Hvad var det? Andreas Cornelius, der forsøgte sig med det saksespark der. Ja, det er ret akrobatisk, må vi sige. Imponerende nok. Ja, det er så lige Olof Melberg. Ja, så det er Olof Melberg. Lad os nu til igen. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.